teknologiaktierne, der trak op. Danske virksomheder brænder fortrolige papirer af i stedet for at genbruge, og det er skadeligt for miljøet og for virksomhedernes pengepung. Almindelig brand i dag. Fortrolige oplysninger om kunderne på vej til at blive makuleret i det her 32 ton tunge, fireakslede specialkøretøj. Den tager ca. 1000 kilo i timen af fyldte ringbind og papir og hele multiausen, og det kører den i løbet af hele dagen, indtil den er fyldt op til fyreaksen med ca. 7-8 tons papir. Papirerne kværnes til ukendelighed på stedet og ryger direkte til genbrug. Som de fleste andre sendte almindelig brand førhen hele muligheden til forbrænding. Præcis den her løsning er en miljørigtig løsning, hvor at alt makuleret materiale bliver genbrugt. Almindelig brand sparer penge på at være miljørigtig. Før gav de 10 kroner kiloet for at få brændt 10 ton af om året. Nu betaler de 2,5 kroner kiloet for at genbruge. Halvdelen af det fortrolige materiale, virksomhederne i hovedstadsområdet smider ud, det ender sådan her, makuleret og klar til genbrug. Men der er stadig 800 ton, der ikke bliver sendt til genbrug. Det bliver ganske enkelt brændt op. Amager Forbrænding tjener penge på at brænde af. Alligevel synes værket, det er dumt at brænde, når man kan genbruge. Man kan jo godt brænde det her fortrolige affald, fordi det står i lovgivningen, at man må præcis, fordi virksomhederne selv kan bestemme, at når det er fortroligt, så vil det have det brændt. Men det er jo ikke særlig smart. Det er mest hensigtsmæssigt, hvis papir bliver genanvendt. Så måske vil flere fortroligheder fremover ende som genbrugspapir. Og Miljøstyrelsen overvejer nu at lave nye regler for behandling af fortroligt affald.